Efter 2. verdenskrig var der en masse officerer, der væltede ud i det amerikanske samfund. De her officerer, de havde den idé, at hvis bare man organiserede verden som militæret og som det private erhvervsliv, så ville den offentlige sektor blive enormt meget mere effektiv. Derfor lavede de et system, hvor man begyndte at styre på output. Det gik typisk ud på, at man sagde til en skoleleder afsted, du skal producere så og så mange elever, der skal kunne det og det, og til gengæld får du de og de penge, og i øvrigt skulle staten bare blande sig udenom. Det er måske ikke det, vi i dag opfatter som New Public Management. Det er fordi, at New Public Management har fået en ond lillebror, det hedder New Public Governance, men det er noget helt andet. Det er meget mere, kan I læse om i den her bog. Og husk, gode historier er aldrig kedelige. Aldrig. Gode historier er aldrig kedelige. Gode historier er aldrig kedelige. Aldrig. Aldrig kedelige. Aldrig kedelige. Aldrig kedelige.